God aften. Det er så to gule gajoler, jeg glemte at spise. Dem må jeg hellere gemme til at fandme video. God fredag aften. Jeg er træt og sådan noget, jeg har lavet meget video. De mange på dage. Den er 10 minutter i 10. Der er lige ved at blive mørkt. Det er så dag 79 efter, at Rusland har invaderet Ukraine. Lad os lige lukke døren lidt nu. Jeg skulle nok have ventet et par minutter med at starte videoen her. Men jeg har set TV-avisen og ikke et ord om Ukraine, så det kunne jeg lige så godt have været med at gjort jo. Jeg kunne bare kigget på Danmarks Radio og lavet video. Jeg har ikke set sådan, jeg troede ikke, om jeg husker at se nyheder i går. Jeg lige stoppe den der film på DR, der hedder Runner Runner. Det gider jeg ikke at bruge tid på at se. Det er alligevel sådan nogle kedelige film på Danmarks Radio. Mange af dem sådan gamle, nogle kan lige så godt se Netflix. Så lad os lige lukke det ned. Lad os kigge på... Jeg fik heller ikke set det der Melodi Grand Prix. Det skulle jeg også have set. Nej, vi nærmer os 5, 6,1 millioner. Men det er altså rigtig mange. Det er nærmest 50.000 om dagen, der strømmer ud af Ukraine. Så det er jo meget voldsomt, og det er jo nok noget, der har været krig der i 8 år. Det blev kaldt Europas glemte krig. Der har været krig der østpå i 8 år mellem Ukraine og såkaldte russiske separatister. Yes, der står en masse. Jeg gider ikke at læse det hele op. 3,3 millioner flygtninge til Polen. Det er jo helt vildt, jo. Altså, de kommer jo til at komme langt over 5 millioner der. Hvordan klarer de den? Det forstår jeg ikke, hvordan de kan klare det i Polen. Altså, der kommer 50.000 mennesker ind over deres grænse hver dag. Altså, der strømmer jo mennesker ud der døgnet rundt, jo. I en lang række, en lang køtrøj, døgnet rundt. 50.000 mennesker eller sådan noget. Det er 100.000 mennesker hver anden dag. Som skal, ja, rent tøj og mad og spise og sted og sove og sådan noget. Det er også kvinder, altså mænd må jo ikke rejse ud fra Ukraine. Men mellem 18 og 60 år, det er jo kvinder med børn og ældre. Altså enlige kvinder også. Enlige kvinder må godt rejse ud. Det er kvinder med børn og enlige kvinder. Og så ældre. Bedste forældre også nogle pensionister, hvis de overgår. Så også tror jeg ikke, man kan rejse ud, hvis man er under 18 år. For så skal man jo nok have noget pas og papir og sådan noget. Jeg tror ikke, man kan komme ud. Altså man kommer lidt som 16-17 år, og jeg ikke har noget sådan papir. Og man kan komme over grænsen, det er ikke sikkert. Skal vi tage noget... Jeg har været hjemme efter det dyre, hvor prøver her. Men det er så er dag 80 i morgen der. Det går nok til at fortsætte næste 1000 dage. Så, men Finland vil gerne være med i NATO. Sverige er fedt spiller der. Sverige har... Og der er den rapport, at det vil styrke svær sikkerhed at komme med i NATO. Det behøver man altså ikke at have en doktorgrad i
en militær forskning, at Sverige de vil være mere sikre at være medlem af NATO. Det kunne jeg godt fortælle dem. Men den svenske regering har lavet en undersøgelse, der konkluderer, at Sverige vil være mere sikre, hvis de er medlem af NATO. Fordi hvis Rusland invaderer Sverige, så kommer NATO altså ikke og hjælper, hvis det ikke er det. Så det er jo virkelig genialt. Jeg håber ikke, at de har betalt for mange penge for den rapport. Det er jo at undersøge noget, der er idiotisk, som er indlysende. Så men der er jo regeringen, de har jo sikkert betalt, det ved jeg ikke, 100 millioner kroner på sådan en rapport. Det er altså en konsulentfirma. Jeg tror ikke Sverige kommer med i NATO. Fordi Sverige har altid været sådan nogle skide heldige, fedt, de er så heldige der i Sverige. Jeg tror, at de ikke de melder sig ind, ja. Jeg tror ikke, de melder sig ind i Sverige. Men når der nu bliver krig mellem NATO og Rusland, jamen så... Det ved jeg ikke, så kunne jeg jo starte med at flytte til Sverige. Men det er måske ikke så smart, for det er jo nok der, Rusland vil så starte med at invadere Sverige måske. For at få en base i Norden der, til at angribe videre ned i Danmark, Tyskland og Norge og Sverige og sådan noget. Jeg ved ikke, men Rusland har afbrudt strømmen til Finland nu, så Rusland er ikke så glade for, at Finland vil være med i NATO, så de er simpelthen lukket for strømmen. Rusland og Finland, de bruger sammenbredt jernbanespor. Det er derfor, der kører tog fra Helsinki, kører der tog til Moskva og Sankt Petersborg. Finland bruger den samme sporbredt på de russiske tog. Altså sporbredt på jernbanesporene er forskelligt fra Europa til Rusland. De bruger et bredere spor. Så men ikke Finland. Finland de bruger det russiske spor, sporvidde på jernbaner, så derfor er der direkte tog mellem Helsinki og Sankt Petersborg og Rusland og sådan noget. For eksempel hvis man er på Interrail, og man skal sætte på den der transsibiriske jernbane, jamen, så kan man køre fra hovedstaden i Finland, kan man køre til Sankt Petersborg og Moskva, mener jeg, i tog. Så men jeg tror, Finland kommer med i NATO. Så, yes, men det er jo virkelig trist, men jeg føler ikke, jeg har været på Twitter lige nu, og med det med, jeg kigger altså på alt muligt andet, jeg føler altså ikke kun Ukraine. Jeg føler, hvis der er nogen, der følger mig på Twitter, jeg føler nyheder for hele verden, jeg føler over hele verden, helt globalt, jo. Jeg føler ikke bare et land, jo, Ukraine, jo. Jeg følger 15-20 konto på Ukraine. Jeg følger mange ting, der regeringer og mange nyheder der. Jeg følger mange, og jeg følger også den ukrainske herre og deres efterretningstjeneste og præsidenten og deres regeringskonto. Så jeg følger alt muligt. Også den der. En dame, som er sådan en retspræsident, der undersøger krigsforbrydelser. Der er sådan en statsanklager. Sådan en statsanklager og ved at samle beviser for de russiske krigsforbrydelser. Hende følger jeg vist også, men der kan man jo se, hvad jeg følger på min Twitter. Jeg følger mange ting. Så jeg er også ved at uploade til YouTube alt det der. Jeg vil optage noget om Østtyskland. Det jeg har gjort, fordi jeg har optaget noget video om Østtyskland, East Germany Semiconductor. Ja, det er sådan nogen, der laver computerchips og sådan noget under DDR. De kopierede de vestlige CPU'er til computer og elektronik, og deres software og sådan noget kopieret. Ja, ikke bare Østeuropa, men også med Rusland, så der findes nogle Intel-kloner dengang gamle dage i 80'erne. Da de første PC'er kom frem. Det er derfor, jeg har Østeuropa for eksempel også. Intel, de har sådan chipfabrikker i Malaysia, Costa Rica, tror jeg. Så jeg skal også læse om, jeg ved ikke,
kender ikke så meget til Malaysia, landet Malaysia. Kender heller ikke så meget til Costa Rica. Så det vil jeg også se ved en anden lejlighed, når jeg når så langt. Intel har sådan nogle chipsfabrikker over hele verden. De skal til at bygge en nede i Tyskland i noget, der hedder Magdeburg. Til 20 milliarder dollars, det er altså det er 120 milliarder kroner. Magdeburg, Tyskland, så det er ikke sådan ekstremt langt væk fra Danmark, men det er en af verdens dyreste computer, en Intel CPU-fabrik. De vil have bygget nu, som skal være færdig i 2027, om 4-5 år skal være færdig. Så det kan man komme ned, det kunne være jo sindssygt spændende. Men jeg tror altså ikke, man kommer ind sådan steder som YouTuber. Men man kan jo nok komme hen til fabrikken og være rundt og gå rundt om hegnet, og man kan også måske spørge receptionen på en eller anden måde. Man kan komme ind og få en rundvisning på en anden måde jo. Det er jo topsikker. De har også nogle clean room, det der, hvor de laver de der silicone wafers, de der chips. Der er bare et lille støvkorn, kan jo ødelægge deres produktion, og kommer selvfølgelig igen til nogle steder der. Og med det ved jeg ikke, at man kan komme ind. De har nok sådan et kontrol, high-tech, sådan et kontrolrum, de styrer hele fabrikken der. Det kunne være spændende at få en rundvisning, hvordan man styrer produktionen på sådan en high-tech computer, der laver sådan nogle Intel CPU'er, hvordan man gør det, men det er nok top secret. Men det er altså hæftigt, det er 120 milliarder for at lave sådan en fabrik, men det er altså ikke bare Intel, der har det, der er en mulig kæmpe andre firmaer i Taiwan, som har sådan nogle computerchips fabrikker der, som jeg aldrig har hørt om. Det er det, jeg sidder og kigger på nu. Der findes flere hundrede af sådan nogle chipfabrikker over hele verden, jo. Yes, men det her skulle være en video om Ukraine. Det er så dag 79, det tror jeg. Det hørte jeg i nyheden, det kan jeg jo lige finde på min egen liste her. Så skal jeg scrolle langt tilbage, fordi jeg laver altså mange videoer. Jeg har lavet mange videoer de sidste 79 dage der. Ja, det er 79, det er rigtigt. Også min hundvideo nummer 101. Så nej, jeg tror, at det her kommer til at foregå fortsat i mange år, jo, men det synes det er mest trist. Det mest triste er jo alle de der mange tusind civile, altså 10.000 vis af civile, der er blevet dræbt nu. Så mange kvinder og børn, der er måske flygt ud af landet, ikke? Plus også deres mænd kæmper jo stadigvæk, det er jo. Så hvordan var så russerne også? Det ændrer jo hele situationen på Europa og sådan noget. Så vi ved ikke, hvordan man tror, man er nødt til at lave totalt boykot af Rusland, altså på grund af den der russiske regering, må lave 100% handelsblokade med Rusland, altså det er bare forbudt generelt at handle med Rusland. Det der med at lave 30 sanktionspakker og lige putter de ost i den ene, og så må de ikke købe øl, og den anden må de ikke købe kloakrør. Og den anden sanktionspakke, det er mod knappenål, og så må de ikke købe papir, så må de ikke købe lokumspapir og cykelslanger eller noget andet, for det kan de jo blive ved 100 år sådan der. Der blev jo handlet med 10.000 vis af ting til Rusland, så det der med at tage nogle enkelte ting ud, jo, det er jo så, ja, hvorfor de gør, hvorfor man ikke bare generelt, man laver og siger, at det er forbudt. Det er forbudt at købe noget Rusland. Så det er nok sådan, man skal. Jeg synes også, at man må kort eller hvad man køber noget som helst af dem, jo. Fordi det støtter deres regering, jo. Så de skal have den på en hård måde. Altså det skal være 100% boykot. Altså lukker simpelthen kassen der. Så altså, det virker jo lidt mærkeligt. Alle de der betaler så mange 100 milliarder dollar og kroner til Rusland, jo, med for gas og benzin og diesel, og de kører jo alle mulige lande, jo. Så, men det tror jeg også, de politikere godt kan se, det er jo sådan lidt mærkeligt dobbeltmoralsk, at samtidig, at de køber så meget energi fra Rusland, og så samtidig laver sanktioner og sådan noget.
Men nu vil jeg, jeg vil videre der. Nej, det er sådan noget, jeg kigger på her. Det er et firma, der hedder Qualcomm, der laver sådan en chips, der hedder Snapdragon. De der Snapdragon chips, de sidder i sådan nogle Android-mobiltelefoner, ligesom min. Og de der Snapdragon chips, de bliver altså hurtigere og hurtigere. Og du kan også se, sådan bærbare PC'er, de bliver altså mindre og mindre. De er jo helt nede i 10-11 tommer jo. Og sådan nogle bærbare telefoner, de bliver altså større og større. Altså sådan nogle store iPhone Pro'er og sådan noget, de bliver altså også hurtigere og hurtigere, sådan nogle mobiler der. På det der Android-styresystem, der er her, plus også det der Apples OS. Apple har også et eller andet styresystem, der hedder Apple OS eller andet der. Så de der chips på mobiltelefoner bliver jo hurtigere og hurtigere. Så sådan en mobiltelefon her er jo også en lille computer jo. Så faktisk, der går måske ikke så mange af sådan en her. Den bliver hurtigere og hurtigere. Må den ikke på en eller anden måde, den smelter sammen, så man til sidst, man bare, jamen det er i stedet for sådan en bærbar her. Sådan en kan man jo ikke have i inderlommen der. At man simpelthen på en eller anden måde, man bare, kan man ikke, man kan få sådan en lille tastatur til sådan en mobil. Kan man ikke få sådan et, kan man ikke få sådan en mini-tastatur? Sådan et trådløst mini-tastatur, så man kan sidde og skrive der, det vil da være smart der. Så, altså man mangler bare en tastatur til den der. Og det skulle bare være sådan en, man kunne folde sammen jo. Der skulle bare være et tastatur. Og så skærmen skulle bare være lidt større. Skærmen skulle bare lige være en 2-3 cm højere. Så kunne man bare bruge den som bærbar computer, som du sagde, det var sådan her. Det skulle bare lige være et par centimeter højere der. Så et lille tastatur, så kan man jo godt sidde og skrive sådan der. Hvis man har sådan nogle små damefinger, teenagerfinger, men jeg har nok lidt svært med dem med mine store fede fingre her. Så det er sådan noget, jeg sidder, og der kommer video om det her. Ikke lige nu, for det er ved at se på Intel chip. Der kommer noget om Snapdragon her. Med deres, de er oppe i noget, der hedder 800 i lande. De er så bliver så også lavet, altså Intel er altså ikke de eneste, der laver chip. Også, når det var ikke så langt, altså også Apple har lavet deres egen computerchips nu, der hedder M1, tror jeg. Apple M1, som sidder i deres Apple computer. Yes, nu er jeg skulle stoppe bare videoen, inden den splitter der. Og jeg synes, det er mest synd for alle de der millioner af kvinder med børn, der skal flygte. Og så også Polen som fattig land. Altså Polen er jo ikke noget rigt land. Polen skal komme til at tage over mod 5 millioner mennesker. Så det kommer til at påvirke Polen jo meget voldsomt jo. Det gør det nok også, og der er nok fyldt op alle steder nu jo. Det er jo 50.000 mennesker, der hver dag, der strømmer ind i Polen jo. Over 3,3 millioner i Polen nu. Og nu vil jeg stoppe videoen her. 6,1 millioner flygtninge.